Jeg vil gerne snakke om differentialligninger af typen y-mærke er lige med ky. Her har vi en differentialligning, hvor vi så skal give den fuldstændige løsning til differentialligningen. Og den har vi så givet ved dy over dx er lige med ky, eller f mærke af x er lige med k gange f af x. Og her er k så en given konstant. Og den er så givet ved f af x er lige med c gange e opløftet i k af x. Og her er c så en vilkårlig konstant. Nu vil jeg gerne vise beviset for den fuldstændige løsning. Så det jeg gør, det er, altså det her bevis, det falder i to dele. Et, det er, hvis f er en løsning, så er f af formen f af x er lige med c gange e opløftet i kx. 2. Hvis f er af formen f af x er lige med c gange e opløftet i kx, så er f en løsning. Og det vi gør, det er, altså vi går ud fra, at en funktion f er en løsning til differentialligningen. Det vil sige, at det der gælder, det er f mærke af x er lige med k gange f af x. Så nu kan vi se på funktionen h, som så er defineret ved h af x er lige med f af x gange e opløftet minus kx. Så vi differentierer så h nu, og det gør vi så ved, at vi bruger produktreglen. Vores produktregel, den lyder jo h af x er lige med f af x gange g af x, altså det bliver så h mærke af x er lige med f mærke af x gange g af x plus f af x gange g mærke af x. Og det vil så sige, at når vi differentierer h, kommer det til at lyde h mærke af x er lige med f mærke af x gange e opløftet minus kx plus f af x gange minus k e opløftet i minus kx. Efter det så indsætter vi så vores fx, som vi har heroppe fra, det indsætter vi hernede. Så det kommer altså til at lyde h mærke af x er lige med k gange f af x gange e opløftet minus kx plus f af x gange minus k e opløftet i minus kx, og det er så lige med 0. Og da h mærke af x det er lige med 0 for alle x, så siger vi så, at h det er en konstant. Og det betegner vi så med c. Så det vil altså sige, at vi siger h af x det er lige med c. Og det fører så til, at f af x gange med e minus